YouTube, og velkommen til en ny episode herinde fra Mind Life. Og det er episode 5, tror jeg, eller 6. Jeg skal have fået styr på, hvornår. Hvad er vi så lige nu flere fakler her? Sådan. Men jeg skal have fået styr på, hvilken episode jeg er i gang med. Men jeg har tænkt på noget, vi skal. Jeg har de rigtige ting, ja. Vi skal have bygget trapper op til husene. Ellers så vil man jo ikke kunne komme derop. Okay. Her kan man bare gå hen. Og det her bliver... skal lige hugges lidt væk. Om der faktisk er plads til at gå her. Der kommer også stier på et eller andet tidspunkt. Men det vil jeg gøre i den her episode. Okay. Ligesom her, sådan en strand her. Og så gør jeg det også lige her. Sådan. Jeg tror, det er fint. Ja. Så. Vi har spillet... Endelig, for sidste gang, så har vi spillet skuespil. Endelig i skolen. Jeg kan ikke huske, om jeg har fortalt noget om skuespil. Det tror jeg, jeg har. Okay. Men ikke det lige nu. Sådan. Sådan. Okay. Baby. Det prøver jeg meget. Sådan. Jeg synes, jeg skal lige have gjort noget mere. Nej. Her kommer der bare til at være sand. Nu her, nej. Så skal jeg lige have noget mere birch. Birch. Okay, men jeg har mere det her. Og fordi jeg måske lyder lidt træt. Det er fordi, jeg har lige været i skole. Jeg er lige kommet hjem. Det kan være derfor. Ellers er der andre. Ja, jeg tror, det her kommer til at se fint ud. Det kommer til at se fint ud. Hele trappen op. Skal der være det her? Okay, en fin lille trappe, og til sidst så lige at de her. Sådan her kommer trapperne til at se ud. Og hvis det kommer til at være lidt stejlere, så bygger vi den bare lidt stejlere. Sådan. Trappe heroppe. Okay. Mit bjerg kommer... Ja, det begyndte at ligne lidt. En by. Så fik vi lavet de her... Nå, jeg har engang vist den her udkigstårn, og fik vi lavet det sidste episode. Det skal jo ligne en by. Og her, det er ligesom borgmesterhuset, der var på. Sådan. Hov, kravler jeg lige op her. Hvad flyver. Der kan man kan se ret meget, hvis man har vintertesten på. Man kan se hele byen, og så udad. Hvis der kommer flere naboer, så kommer jeg til at se den. Det der. Det er et fedt sted.
hvis der engang kommer en update, altså sådan herinde på Mindlife, at man får Guardians spawner, så kommer det. Men der kommer også spawner her. Så sådan at der kommer en hul her. Jeg får mange af de her idéer, når jeg sover. Så kan vi lige lave det her. Det kan vi også lave snart, fordi man kan købe spawner. Sådan. Og så tager jeg lige de her. Lololo. Sådan her. Jeg laver det faktisk bare, så jeg skal huske det. Sådan, sådan. Husk designet her. Okay. Ja, det er overhovedet ikke noget med episoden at gøre, men det er godt lige få lavet. Sådan. Ja. Det er godt få gjort. Okay, den ene trappe. Og så kommer vi til den anden trappe. Ej, den kommer til at være lidt herover. Så bygger vi lige lidt her. Det her, det bliver også bare mere byggeepisode. Men jeg vil gerne have fået lavet lidt i de her episoder her. Jeg bare står og ikke aner, hvad jeg skal lave. Derfor jeg tænker også lige lidt over, før jeg begynder at finde, hvad jeg skal lave. Det plejer jeg altid at gøre, fordi hvis man ikke ved, hvad man skal gøre, så har man et problem. Altså lave videoen. Så ja, det er rigtigt. Så jeg plejer i hvert fald altid lige tænke igennem, hvad jeg skal lave. Og det her. Det er ikke rigtigt. Jeg bygger lige op under trappen igen efter. Den skal lidt bagud. Sådan. Her måske. Det kan gå. Bagud. Det er det kun en dag efter, hvad hedder det, da jeg fik trækket de der tænder ud. Det gør selv lidt ondt. Men bagud her. Ved du hvad, jeg gør det herfra. Hvor vil jeg gerne have det fra? Hvordan var det, jeg gjorde herinde? Godt, en før. Okay. Bygge episode, ja. Okay. Sådan, sådan. Den der fakkel skal fjernes. Jeg kan... Vent, hvor lang tid? 9 minutter. Det skal nok gå. Jeg kan også lige nå... Nå ja, der skal også være en bro. Her til her, så kommer der til at være en stolpe. Men det her, det kommer nok ikke i den her episode, tror jeg. Jeg ved ikke, om vi når. Så...
Okay. Jeg vil gerne have den her. Ja, det vil jeg gerne. Fjerner lige alle de her. Ved hvad, det her det er mega træls. Det der, jeg kan lige gøre sådan her. Okay, sådan. Så tror jeg, det kan gå. Sådan. Og sådan. Det går ikke godt. Sådan. Så bygger vi lige op her. Så har vi også bygge siderne op. Fakler også lige op. Okay, det der, det kan jeg acceptere. VB. Sådan. Jeg bruger sådan noget træ. Juf. Ej, ved du hvad, jeg tror, jeg laver den her herover. Den laver off-cam. Jeg tror stadig, jeg skal bruge hulen til et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Sådan. Og så skulle jeg have noget træ. Jeg synes, det går ret godt i den her session. Det tre er det eneste, jeg har. Kom så. Nej. Det var ikke det, jeg skulle have. Ud og hugge træ igen. det er irriterende det her. Men vi fik lavet fyrtårnet sidste gang. Og det, jeg synes, det blev ret godt. Altså det begyndte, når jeg flyver tilbage, så kan jeg lige se, at det begyndte at kunne ligne en by langt fra. Ikke bare et eller andet hus. Ikke et hus. En by, simpelthen. Nej, det er ikke træ. Det er træ, jeg skal have. Giv mig træ. Giv mig træ. Okay, det er bare en sang, jeg har. Men den er nok ikke så god. Okay, 26. Tror det nok. Nej. Jeg har ikke nogen her endnu. Jeg tror, det var den her. Her kan jeg lige se, at det begynder at ligne en by. Og det skal også lige en by. Der kommer nok et mere eller to mere huse, tror jeg. Eller hvad? Fordi lige nu, så er det kun på den ene side, og så lidt en på den anden side. Og der er, hvad hedder det? Huse. Men det skal jo lige en by,
Det er mit, ja. Ja, det ligner en by. Og hvis jeg faktisk får et hus deroppe bag tårnet, så... Ej, to mere, tror jeg. Et herop, så et hernede. Og så skal der være en trappe et eller andet sted her, som jo kommer off-cam. Og så et hus her. Og her kommer der, der er jo trappe til, og så en lille trappe op her. Nej, ikke der. Der. Bare et der. Men nu skal jeg lige have ordnet det her. Okay. Det hele skal bare være træ. Så får lige en stop på det. Okay. Kommer der også en hernede? Ja. Tager den i lidt mere plads, men det er okay. Nej, den her. Den står lidt dårligt. Men det er det eneste sted, jeg kan sætte den. Altså. Derfor. Så kan man lige gå ind i huset og hygge sig. Okay, her kommer der en. Og jeg har faktisk tænkt på noget nu. Hvor lang tid har jeg filmet? 17? Nej, det når vi ikke. Det er nødt til at bygge off-cam. Men det kan jeg se i næste episode. Egentlig. Luk døren, det gør jeg altid. Nej. Okay, de her chester skal nok også fjernes på et eller andet tidspunkt. Men ikke lige nu. Ja, okay. Tak, fordi I så med. Vi nåede to, eller vi nåede designet og at bygge to af det. Derfor, tak fordi I så med. Og vi ses i næste episode. Hej.